Jeg spørger, at vi er i gang, kan vi ikke skal jeg bruge? Nej, ikke tre. Lad ja, hvad er det, drømme? Blå. Og jeg er... Foran skolen. Lidt mere. Der! Ja, præcis. Er det fint? Skal jeg mere? Selv... Nej, ikke mere! Der, og så sigt lige oven ned den gang. Du rammer ikke! Mod kameraet. Hvad er det, du har? Du har lige sagt, vi skal... Sorry, du bliver nødt til at fatte noget. Jeg fatter ikke en skid. Okay, vi tager lige et nyt værktøj lige her. Vi skal bruge vægten. Ja, han skal bruge lurpakken. Den er til højre. Hen mod Mads. Der! Ja. Der! Og så skal du bare... Hvad skal jeg bruge? Det hele? Det hele med skulden? Vægten. Ej, jeg græder helt. Vægten! Ja. Vil du sige, hvor den er? For mig har jeg fået den. Venstre! Ja, der! Ja, help. Jamen, der er helt over. Vent lidt, nu venter du. Elias, vent lidt. Jeg skal lige have et overblik. Træd lige tilbage. Skal han veje det? Godt. Hvordan fanden gør vi det? Du hælder bare. Jeg skal stoppe. Jeg kan ikke se en skid nu, fordi der er mel over det hele. Ja. Jeg kan virkelig ikke se, hvad tallet er. Stop! 248! Det er man godt ramt. Hvor er vægten? Hvor hvad? Hvor er vægten? Du skal lige skåle den væk først. Skåle den. Ja, og skubber du lige lidt frem. Yes. Der er meget mel. Lidt mere. Du tager noget vaniljesukker og bagpulver og tager over til dig. Og det er til højre for dig. Lidt bagud. Ikke bagud der! Højre, frem. Der! Ja, den der. Til venstre, helt ud ved bordkanten. Nej, der er en kniv, den fjerner jeg lige. Helt ned i hjørnet. Yes, du rører ved den nu. Ja, lidt op. Hvorfor slå? Ja, lad mig rundt. Jeg tror ikke, hvad fanden jeg trykker på. Vent, hvis du går fanden, så gør det. Ja, fuck, du er noget, hvor jeg. Ja, det er bare smukt, det der. Ja, og så ned. Men du rammer, det er skide godt. Ja, en, så vi har to mere. Ja, der kom lidt meget. Det er skide godt. Er det ikke foran nok bagpulver? Du skal have den her skål, der er herovre. Ja. Sæt du den på. Lidt længere frem. Lidt der, det er fint. Så knækker du et lille stykke af, indtil der er 100... Var det 100 gram? Vi skal have vaniljesukker nu. Du kører bare. Ja, lidt mere til venstre. Og så vend den bund i vejret. Og så kører bare. Ja. Sådan der, ja. Det er skide godt. Benja har lige en, der har glemt alt lige nu. Vi skal have alt det der. Det skal vi ikke have gjort alligevel. Vi skulle slet ikke mixe det, siger Benja. Så... Lidt til venstre! Venstre! Det er højre! Venstre, Elias! Ja, ja! Og så lidt mod dig selv. Lidt! Ja, der! Åh... Oh. Ja! Det er godt! Lad den drop! Ja! Ja, det er skide godt. Det er perfekt. Det er perfekt. Vi har fucket lidt op. Vi skal have sigten nu. Er I klar over, hvor sygt hårdt det er? Og sådan noget slagt så meget. Vi skal have sigten. Den er fremme. Okay. Alt det der, vi lige har hældt op, ikke også? Det skal vi have sigtet oven i mælken. Jeg ved ikke, hvad Benjamin er nu. Nej, lidt mere til venstre. Ja, kør. Nu skal vi have det her over og smelte. Ja, væk og rød. Bare gå lige ud. Det er fint. Bare lige ud. Benjamin, han tager os virkelig til hovedet nu. Der er misforstået et andet der, kan jeg godt mærke. Du skal tage piskeris. Og pisk imens! Ja, langsom den gang. Hvor er piskeris? Piskeris er fremme for dig. Altså helt på den anden bord. Venstre. Ned! Sådan der, ja. Du vender den stille og roligt til, Benjamin. Ja. Lidt op, Elias. Ej. Nej, ja. Og den er lige ved din venstre tommelfinger. Op i højre. Ikke tryk på noget endnu. Tryk! Nej! Op. Jeg tør ikke at drysse over til, at bare ikke rammer skulderen. Du rammer perfekt. Bare drysse over. Hårdere. Du er lige ved at være på. Du kører bare mere. Det ser godt ud, faktisk. Ja, det bliver med en pis. Du skal blive... Wow. Jamen, det er virkelig hårdt at snakke med. Jamen, du rykker op, hvad du skal gøre. Det er skide godt. Du har lige sagt det til mig, så det ved jeg godt. Du rammer. Hvorfor sker der ingen skid? Bare blive med. Hvad sker der, altså? Ned. Stop. Ja, og så trykker du. En nu. Ja! Du er ved at vælte sin nu. Øj, tag sin op. Ja, tag den op. Den er lige ved at vælte. Ja, det er rigtigt. Og så pisker vi imens. Shake that hand, brother. Shake that hand. Sådan der. Ja. Benjamin, du skal presse det, siger han. Altså, ja, sig lidt mere. Nej, jeg ikke siger skyld. Du skal ikke sige helt mere. Ja, og så frem. Du skal sådan hælde. Frem. Yes. Ikke fucking miss. Ja. Yes. Perfekt. Vind den til, Benjamin. Ikke mere mel. Ja, den er ikke tom. Ikke mere mel nu. Nej, stop. er melen stoppet nu? Du gør det så meget, jeg kan forstå, hvad du mener, når du gør sådan her. Ja, hvad fuck, man. Er det klar, hvor svært det er, altså? Fornøjelse. God stemning. Du skal ælte det med hænderne! Begge hænder, ikke? Ja, du ælter med begge hænder. Føj! Begge hænder. Det føles ulækkert. Begge hænder. Det er skide godt, det der, Elias. Det kunne ikke være bedre. Wanna be my lover. Yeah. Altså, hvad med den der smørblanding, vi lavede i mikroen for 10 minutter siden? Det ser bare lækkert ud, bror. Det kan du godt skide godt. Altså, skal den der smør... Skal jeg mere? Fint. Hvad siger du? Er det fint eller dårligt?
Den her. Ja, det er øje kæft, det er frækt det der. Fuck det ulære det her, det, jeg kunne sgu da bare bruge piskeriset, mand. Hvor fanden gjorde jeg ikke bare det? Så den af. Det er sgu da dumt det her, Mads. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Hvad fanden laver du? Hvad siger du bare skal komme? Drøm, du klarer skide godt. Vi, oh my god, du er med hele vejen. Den her mælk og smørk. Skal jeg røre mere i den her? Det er det, jeg prøver. Jamen han spørger noget, altså! Mælk og smørblanding. Okay, jeg siger, at du rører, tror jeg. Mælk og smørblanding, vi lavede, ikke også? Ja, rolig. Vi bliver stresset nu, der ikke kan være. Okay, den er fremme bordet. Det er også venstre. Hvorfor fanden er det mig, der får den skylden her? Men jeg er klar, hvor meget der røg fra mine fingre nede i vasken nu. Det bliver en halv kage, det her jo. Jeg tror også, jeg kommer til at træde i det, men hvorfor fanden siger ikke, at jeg spiller? Bæskekammer, den der. Den skal vi to snakke om. Det er lidt af gangen. Så, okay, drøm. Jeg ved ikke, hvad Benny han gør. Han er pissur på dig nu. Altså sådan, han raser. Du skal passe på, at der er en kæmpe kniv lige foran dig. Så tager du dine bananer med højre hånd, der ligger helt over ved fløjen. Og de ligger der, du har dem nu. Godt, hvordan skal det skæres, Mads? Bare i sådan små skiver. Det er sådan bitte små skiver. Okay. Jeg giver op, okay? Alle mine frustrationer, Benny går ud med til dig, det tror jeg bare i fucking hovedet, mand. Den skal lidt af gangen op i. Meget lidt af gangen. Du skal vende mere, siger Benny. Ja, pas på dine fingre, bro. For helvede, pas på dine fingre. Pas på dine fingre! Ej, du skal ikke gøre det der. Pas på dine fingre. Det er meget tykket. Ja, ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Bro, ikke så hurtigt, please. Bro! Ja, vi kan ikke gøre dem tyndere. En til banan. Ja, det er helt skide godt. Godt, jeg viser en ting. Røv, du klarer det skide godt. Og Benja, du er værste. Skal jeg tage mere af den her i nu? Har jeg rørt det godt nok rundt? Ja! Yeah. Vi kigger, ja! Yeah. Lidt mere, eller der er mindre. Ja, yeah. Yes, det er godt, det er godt. Hvad så? Mads, prøv lige. Pause. Er det fint, det der? Godt. Ikke behøver at skære mere. Væk på den der banan. Nu skal vi have de der bananer op i den der blade, du lavede før. Du hælder bare hen over. Det er fint, det er så godt. Men det skal vi ikke gøre. Det er dumt, du gør. Vi skal lige være ved i det, sætter lige. Bare lige smule. Har I det der viskestykke her, der er helt over til venstre, tror jeg. Yes. Det skal vi godt, bro. Det er så fint. Fiskeris er det der. Lidt til venstre. Der. Og du ældre. Ej, det er flot, Elias. Stille og roligt, siger Mads. Stille og roligt. Ikke så voldsomt. Bare lad... Okay. Stop og gør noget. Okay, lad mig lige forklare. Hvorfor er jeg blevet sygt bange der? Okay, der. Lige præcis der, ikke også? Der ligger sin på en skål. Lad den være. Du hælder bare en hel masse mel op i sin nu her. Og så meget forsigtigt. Og meget forsigtigt, så sigter vi det ned i. Stop. Nu gider han ikke mere. Han gider ikke mere nu. Godt. Lige der, hvor du kaster den, der er der sådan en plade herovre, du kan få fat i. Der! Ja, det er ikke mælt. Smør. GoPro. Hvor er smør? Hvor er smør? Vi siger smør over. Den er til venstre. Meget mere venstre. Altså sådan der. Der, ja, det er venstre hånd. Præcis. Vi skal knuppe smøren ind i bagepladen, så den ikke sidder fast. Okay, hvor er bagepladen? Du skal smøre smør ud på først, det er klart. Ja, ikke så meget. Det var lidt meget smør. Du skal få fat i blandingen, og den er over til venstre. Lidt tilbage, og så der. Oj, du er der. Så juicer du den bare ind i smør. Altså sådan der. Ja, den er ikke. Prøv lige vent. Meget vi kigger. Der er meget smør der med os nu. Men det er skide godt. Ja, det er så godt. Du er en verdensmand, du er. Det er smør, der gør, altså. Hvis du kommer for meget, så går det nok. Altså. Ja, ikke så langt fra. Bare lad det hælde. Skal den her dej op i den her skål her? Eller på randen? Kan vi hælde op i, Benja? Ja, fandme. Benja, han giver tommel op. Vi siger stop. Du køber mere. Ja, bare hælde det hele i, fuck det. Ja, det skal godt. Sådan. Tag lige brug dine hænder. Hvad vil du bruge? Jeg kommer ikke til at bruge mine hænder igen. Hvad vil han bruge, Mads? Ej, drømmer ikke. Altså, vi har... Hvad skal jeg? Vi skal vente på, den er varm. Vi er der, mand. Hvordan fanden siger man det? Ja, prøv at føre den helt ud, den der. Ja, lige præcis. Okay. Vi er klar. Vi har lige fået en aftale, at vi skal! At du peger herover på, ikke også, når vi skal i gang med at lave topping? Fatter jeg ingenting af. Bro, du skal sige, at vi skal lave topping. Du har ikke sagt, at vi skal lave topping. Vi er lige fået lidt op nu her. Vi skal i gang med at lave toppingen til drømmekagen. Det vi skal gøre nu, drøm jeg. Det får jeg ved at bage nu. Vi skal smøre en vores. Den er over til højre. Du rammer os ikke, vi kommer. Nej, jeg siger. Benja er sur nu. Kokosmærmassen, den er til venstre. Nå, tag den. Bare hæld fra den, bros. Du ikke. Fuck, du rammer, mand. Åh, det var godt ramt. 20 gram mere, så er vi der. Meget lidt. Lidt mere. Benja, han er givet op nu. Du rammer slet ikke, du rammer slet ikke, altså. Fjern hunden! Du presser ned på vægten, jo. Jeg kan ikke se for meget vægten. Altså. Nu starter du vægten forfra. Ja, jeg tror ikke, mangler 15 gram. Det er så godt. Det er der, bros.
Skid op. Hvad er næste step, Benja? Og så bevæg... ja. Ja, cirka halvdelen. Det ved du selv. Tranquilo, siger Benja. Tranquilo, tranquilo. Ja, det er fint, det er fint, det er fint. Ja, ja. Nej, vi skal mere op. Hvorfor siger du så okay, altså? Ja, sæt nok til, når du skal stoppe. Du hælder, stop. Ja. Så godt. Så! Nu gider vi ikke mere. Prøv, nu varmer vi det lort. Kommer det i en ovn, og så ser jeg resultatet. Det her, det er noget af det sygeste, jeg har været med til længe. Tak, bud. Tak. Så er drengene altså blevet færdige med hver deres kager her. Vi har altså en lækker rømmekage herovre. Kom nu lidt. Og så har vi banankagen her, og I sidder nok og tænker, der mangler sgu da chokolade på Hans Christian herovre. Han hedder ikke Hans Christian. Hvad hedder han? Hvad hedder han så? Vi skulle altså til at smelte noget chokolade her, som skulle oven på banankagen. Den eksploderer inde i mikrobølgeovnen. Der kommer lige et lille klip her. Og Jeppe, du står her, han er ved at bappe. Du er ved at bappe nogle løg. Ja, ikke også? Ja. Så laver du lige et dåse her. Bløder han? Den flækker lige i skålen ind i mikroen. What the actual flip? Så nu er Elias blevet kørt på intensiv. Han ligger i sofaen, og han bløder helt sindssygt meget. Han har fået en kæmpe flænge i fingeren. Så nu kan vi ikke få chokolade på vores banankage. Tak for det. Nu skal vi altså smage på kagerne, og jeg glæder mig sindssygt meget, fordi det var det sjovt at stå og se jer bag kameraet lave det her. Her har vi altså banankagen fra Mads, Tobi og Elias. Det er sgu da god. Det er lidt sjovt. Det er god. Det smager sgu da godt. Ja, chokolade har klædt den, det vil jeg bare sige. Men vi hopper altså direkte videre til drømmekagen. Og nu op. Ja. Kom nu lidt, bror mand. Drømmekage også bare. Det er en sindssyg kage. Fuck, det smager godt. Jeg er faktisk imponeret over, dreng. Det vil jeg bare sige. Lad os lige få et kraftsag på drengen her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg husker, at smide den video et kæmpe like, hvis du gerne vil have flere videoer med gulderne. Glem ikke at smide en kommentar. Hvad kan du bedst lige få en kage? Tjek Janders video ud. De ligger lige i beskrivelsen. Vi ses! Adios! Hey.